Men det kørte han af, de har nej til at vilde med tyskere. Altså ikke med selve tyskerne, men deres biler, det må man bøje sig for. Som en bytte med en Bentley, der vi står mange befforbygger. En cabriolet med kalskins kalesje. Tilfælde han så lykkelig, han begyndte rent faktisk at arbejde. Indtil han hørte om det her dødsbo i Korsør. Indtil han hørte om det her dødsbo i Korsør. For første gang Jens liv forvækker sin frygt for fremme folk. Da han stod ved adressen af en håndfuld kriminelle. Hen over skulderen på enkens depression, så havde eneste Martin. Han ligger alene til langt på natten. Han ligger alene til langt på natten på en udtræksautomat. Udtræksautomaten kan altid få folk til at holde op med at klare. Oh ja. Det er udtræksautomat. Et udtræksautomat. Han ligger alene til langt på natten på en udtræksautomat. En udtræksautomat, som bedst til gamle ophold som mig på. Indtil Asta, hun blev født af, kan vi komme hjælpe de foran på bryg. Han ligger alene til langt på natten. Han ligger alene til langt på natten. Og kigger i en bog, En bog. Et sjovt og sjældent ord nu om dagen. Altså, en bog. Fusen for det evermore. Han ligger alene til langt på natten. Og kigger i en bog, der hedder Europa Autoatlas. Europa Autoatlas. Udtræksautomat. Europa Autoatlas. Europa Udtræksautoatlas. Europa Autoatlas. Europa Autoatlas. Interessante Autos fällt auf die deutschen Autobahnen zwischen 2 und 6 und 91. Europa Autoatlas. Europa Autoatlas. Kölner-Connection, Napoli, Romano, Divisi, Parisi. Europa Autoatlas. Fusen for det evermore. Fusen for det evermore. Europa Autoatlas. For sin udtræksautomat. Og Blaupunkt 17 MHz spiller folk som her under hans æderbarne. Hvad til? Blaupunkt 17 MHz spiller folk som her under hans æderbarne. Hvad til? Automat. Udtræksautomatlas. Europa Autoatlas spiller folk som her. Blaupunkt 17 MHz. Europa Autoatlas spiller
sådan her. Now won't you stay just a little bit longer? Now won't you stay a little bit longer? Stay with me, stay with me, stay just a little bit longer. Tirsdag aften dør den hurtigt, kan I høre det? Hvad siger du til det her, Peter? Oh yeah. Won't you stay